en sort hat. Okay. Kom noget til, piger? Nej. Hvad var det? Jeg ved det ikke. Jeg går lige ud og ser efter. Sikkert nogle drengstreger. Hallo, hvem der? Øj. Her kommer en bil. Vi må stoppe her. Jeg vil ikke komme for sent til festen. Hey, stop! Taxa kommer også lige om lidt. Vi ved ikke, hvor vores taxichauffør er henne, og vi gerne kører til sort hat. Vi kan lige så godt udnytte det, så sparer vi også nogle penge. Hvor er dine veninder? De må væk fra det, du kan efter os! Nu ringer jeg til dine forældre. Hvad er dine forældres telefonnummer? Nej, jeg har ikke nogen forbindelse. Hvad sker der? Jeg ved det ikke. Hvem fanden er det?